God formiddag og velkommen til Historietimen på P4. I dag skal det handle om 2. verdenskrig, og i den anledning har vi besøg af 3 eksperter, henholdsvis Melina, som er Nobelprismodtager og ekspert inden for Hitlers vej til magten. Og så har vi også besøg af en ekspert inden for Pearl Harbor og krigsentusiast, Ida. Og sidst får vi besøg af en 3. ekspert, Ebbe, som er ekspert inden for krigens afslutning. Tak skal du have, Jacob. Nå, lad os starte med dig, Melina. Ja. Hvordan fik Hitler til at starte med overhovedet overtale befolkningen til at have ham som leder? Jamen, det var fordi, at efter 1. verdenskrig, som strækkede sig på en tidsperiode fra 1914 til 1918, så var der en stor arbejdsløshed i Tyskland, og der var også en rigtig, rigtig stor sorg, som Hitler udnyttede, og derfor fik overtaget magten. Her der brugte han også noget propaganda sammen med hans SR-soldater, og han var også rigtig god til at holde taler. Ja, det var sådan overordnet det, han gjorde. Okay, og hvad var det sådan mere konkret, at Hitler han rent faktisk ønskede at opnå? Han ønskede, at Tyskland skulle være en verdensmagt, og Sovjetunionen og Tyskland indgik også en hemmelig tillægsaftale, hvor de delte Østeuropa mellem sig, og at størstedelen af Polen, det skulle være tysk, og Sovjetunionen, de fik så de baltiske lande, som forholdsvis var Finland, Estland, Letland, Litauen og samt dele af Rumænien. Nu snakker du om Tyskland og Rusland. Hvordan så det ud med de andre allianceforhold under 2. verdenskrig? Ja, de allierede nationer, det var Storbritannien, samt Sovjetunionen, USA, Frankrig og Kina. Og Tyskland, de var allierede sammen med Japan og Italien. Hvad det hedder, nu snakker vi jo om, at det store del af krigen den blev udkæmpet i Europa. Hvad er det så, der gør, at vi kan kalde det en verdenskrig? Jamen, det er jo bare, at der er flere indland, der indgår i krigen, og det er derfor, man kalder det en verdenskrig. Okay. Nu går vi over til dig, Ida, ja. Der er ekspert i Pearl Harbor og krigsentusiast. Ja. Vil du fortælle os lidt om Tysklands fremmarch? Selvfølgelig vil jeg det. Hele verdenskrigen startede mere eller mindre med invasionen af Polen den 1. september i 1939, og derefter forlangte Storbritannien og Frankrig ligesom et ultimatum, at de trak sig tilbage med det samme. Og da det ikke skete, så erklærede Storbritannien og Frankrig krig mod Tyskland. Derefter i 1940 besatte tyskerne Danmark og Norge, og derefter vandt de hurtige sejre over den franske hær og de britiske korps ved hjælp af en lynkrigsstrategi i Frankrig. Og så året efter, i 1941, blev så afgørende udfaldet af krigen, da Tyskland og dets allierede angreb Sovjetunionen med ca. 4,5 millioner soldater. Og tyskerne vandt oprindeligt et række sejre i Sovjetunionen, men slaget i Moskva, der lykkedes det ligesom for den røde hær at stoppe dem. Okay, hvis vi går lidt tilbage i tiden og kigger på den gang, at USA de erklærede deres uafhængighed til Europa, der svor de jo, at de ikke ville blande sig i hvad der foregik i Europa mere. Hvad var det så, der gjorde, at de alligevel valgte at gå ind i krigen? Jo, ser du, de havde egentlig planlagt at holde sig neutralt, men det var vanskeligt, da de i starten understøttede England meget økonomisk. Men de blev ikke rigtig involveret i krigen, indtil japanerne angreb Pearl Harbor, hvor at hvad ser amerikanerne? Nej, det var bare fordi, jeg kom til at tænke på det Pearl Harbor. Det var det. Nå. Faktisk ikke, Ebbe. Men spøj til side. Lad os gå videre. Nå, ja. Amerikanerne blev angrebet i Pearl Harbor, hvorefter de så gik til angreb på japanerne igen, og eftersom Hitler var allieret med Japan, erklærede han sig krig mod USA. Okay. Ja, ikke må undskyld. Det var fordi, at det er helt okay. Ja. Der er plads til alle i vores lille, dejlige, hyggelige studie. Nå. Ida, kan du fortælle os lidt om den sejr, som de allierede de jo trods alt opnåede? Ja, i 1945 så trængte de allierede ind i selve Tyskland, og under slaget om Berlin gjorde Tyskland en desperat, men alligevel håbløst forsøg på at dæmme for de angribende russere. Der var cirka 2,5 millioner angribende, og det kunne de ikke rigtig gøre noget imod. Og så det der er det, som afsluttede krigen helt officielt, var Hitlers selvmord den 30. april, og Tyskland gav op et par dage efter den 8. maj. Nå, Ebbe. Lad os gå til dig.
Mange har sikkert hørt om de her koncentrationslejre, som der forekom under 2. verdenskrig. Kan du prøve at fortælle lidt mere uddybende om, hvad deres formål var, og hvad der foregik i de her koncentrationslejre? Det kan jeg da godt, Jakob. Det hele det bunder simpelthen i nazistpartiets ideologi og partiprogram, som i stor del handlede om, at de gik ind for en racelære, hvor at nogle racer var bedre end andre. Og her var det den ariske race, som prægede Nordeuropa og Skandinavien, med det blonde hår og blå øjne, som var dem, der havde ret til at leve på jorden. Og især jøderne var syndebukkene på det her tidspunkt, hvor der, som Melina nævnte, hvor der var rigtig dårlige vilkår i forhold til arbejdsløshed og fattigdom osv. i Tyskland. Og der blev jøderne en syndebuk, og det levede man så ud gennem den endelige løsning, som man kalder den. Den blev indgået af nogle af tyskernes hovedspidser på en mørk nat. Ja. og det indebar altså, at man lavede de her koncentrationslejre, som nogle var mere arbejdsorienterede, som i øvrigt stod for en stor del af krigsproduktionen med politiske fanger og jøder. Ja, det var også politiske fanger, som var på de her, især kommunister, som var bandlyst på det her tidspunkt. Så var der simpelthen også lejre, som var dedikeret nærmest 100% til at udrydde folk uønsket af staten. Okay, meget interessant. Det var 6 millioner mandindskuere, der døde. Og til gengæld så var det kun meget få af danskerne, der kom til at sidde i tyske koncentrationslejre, fordi der var især en aktion, hvor vi fik flygtet nogle jøder i Danmark til Sverige, en nat, hvor det var, at tyskerne ellers ville have fanget dem. Okay. Noget af det meget, hvad skal man sige, noget af det, der gjorde indtryk, noget af det, der stadig gør indtryk i dag, efter krigen, det er jo de her atombomber over Hiroshima og Nagasaki. Der er jo faktisk stadig efter, jeg ved ikke lige, hvad man skal kalde det, men altså folk kan jo stadig mærke det den dag i dag. Hvad var årsagen til, at de her atombomber de blev smidt? Jamen, det er også en meget slem ting med sådan nogle atombomber her. Ja. Og det var faktisk den eneste gang i verdenshistorien, at de er blevet brugt i krig i de to byer, navnligt Hiroshima og Nagasaki. Japanske byer af forskellige betydninger, af forskellige årsager. Hiroshima en meget vigtig militærby for Japan, og så senere Nagasaki, som var en meget vigtig havneby. Og grunden til, at de smed de her bomber, USA var jo som bekendt i krig med Japan efter angrebet på Pearl Harbor. Og da den europæiske krig ligesom var udkæmpet, og der kun var Japan tilbage, som havde været meget, meget slemme over for Kina, så kastede USA altså den her bombe over Hiroshima. Måske også lidt som en magtdemonstration, eller mange der peger på, som ligesom for at vise deres magt over for eksempel Sovjetunionen. Og da Japan så ikke gav op efter bomben på Hiroshima, så valgte USA at sende nådestødet med bomben over Nagasaki nogle uger efter. Og ja, som du selv siger, så er det jo så voldsomt en bombe, at det fik så Japan til at overgive sig. Nu siger du, at der er mange, der mener, at det var en ren magtdemonstration fra USA, at de smed de bomber her. Hvad mener de selv? USA? Ja. Kan de på nogen måde... Jeg kan jo ikke rigtig udtale mig på USA's vegne, men de mener, at... det ved jeg ikke. Det er også helt jorden. Der skulle du nok. Kommer du her, så bombarderer du mig 10.000 spørgsmål. Jeg skulle faktisk have været spise risengrød med min familie. Og så kommer du her. Det er helt Spørg for helvede! Det er oktober, Ebbe. Spørg. Okay, der er mange i dag, der mener, at første verdenskrig... For helvede, tag den i gang til, altså. Ebbe, tag dig sammen. Nu er du inde i et dejligt hyggeligt studie. Jeg vil også lige opfatte det lidt ordentligt. Ja. Første verdenskrig og anden verdenskrig, den er der mange, der mener, at rent faktisk bare var én krig, hvor der bare var en pause i midten. Kan du prøve at uddybe det lidt? Hvad mener man med det? Jeg ved det ikke. Ved du det ikke? Jeg ved det ikke. Og du kalder dig ekspert? Og nu kommer du her. Og jeg skulle faktisk sidde derhjemme lige nu. Men
Det er i orden. Okay, du er Kong Salomon. Det er i Jeg orden. er Jakob Skomager. Vi siger tak Du for i kan dag. sige Vi mig skal til. over til... Ej, Dejlig, jokes til side. Nej, Øhm, vi har hørt nok. Vi går videre. Vi skal have et nummer med Lucas Graham og Brandon Beal. Det er Golden. Værsgo.